Salam alaikum, hej og velkommen. Vi læser videre sammen fra Marias kapitel, vers 55, og det lyder sådan her. Bismillahirrahmanirrahim, i Allah den nådiges og barmhjertiges navn. Wadhkur fil kitab Ismail, innahu kana sadiq al-wa'di, wa kana rasul al-nabiyya. Og nævn, eller ihukom, i bogen Ismail, ti han var ordholden, og han var et sendebud, en profet. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati wa zakah, wa kana inda rabbihi mardiyya. Og han plejede at påbyde sit folk bøn og almisse, og han havde sin herres velbehag. Wadhkur fil kitab Idris, innahu kana siddiqan nabiyya. Og nævn, eller husk i bogen, Idris, Enoch, til han var sandro og en profet. Wa rafa'nahu makanan 'aliyya. Og vi ærede ham med en ophøjet stilling. Ulaika alladhina an'ama Allahu 'alayhim min an-nabiyyina min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Det er dem, som Allah har bevist sin nåde blandt profeterne af Adams slægt, og af dem, vi bar i arken sammen med Noah, og af Abrahams og Israels afkom. Og de er alle af dem, som vi retlede og udvalgte, når det nådiges tegn, det vil sige åbenbaringsvers eller bud, blev forelæst dem, faldt de ned på deres ansigter foran Gud grædende. فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاه واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Så fulgte der efter dem en generation, som forsømte bønnen og fulgte det onde begær, men snart skal de møde deres ødelæggelse. الا من تاب وامن وعمل صالحا فاولئك يدخلون الجنه ولا يظلمون شيئا. Undtagen dem, der angrer og tror og handler retfærdigt, de skal da indgå i paradisets have, og der skal ikke gøres dem det mindste uret. Ja, det var det. På gensyn.